Til den her video. Og i dag så kommer jeg til at lave videre på min series, jeg er begyndt på. Men undskyld, det tog så lang tid. Det var begyndt, at jeg var på ferie. Altså i sommerhus. Og det er endelig blevet sommerferie, så jeg kommer til at lave nogle flere. Okay, vi er begyndt i det her hus. Jeg er så glad for, at jeg må være sammen med jer her i dag. Hvis jeg har nogle fans, please like and subscribe. Tilbage ind i det her igen. Okay, køkkenet, fugle, det her. Det der er, altså herude, det har vi lavet. Okay, lad os lave sådan et ude spisebord. Okay, jeg skal lige finde spisebordene. Det kommer til at være hyggeligt. Og jeg kommer til at filme en 20 minutter video. Comment bare down below, om jeg skal få det her bord eller det her. Jeg tænker sådan, det her. Okay. Lad os bruge det. Lad os finde nogle gode stole, som den her. Okay, nu står den der. Lad os lave en stue. Okay, den her. Undskyld, for meget varmt. Det er bare en kæmpe flue, der er herinde lige nu. Oh my god, den er stor. Nå, okay, tilbage. Jeg stiller den her. Så vi har bare bremsestolen her. Så den her. Og så den her. Nu har vi lavet min sofa. Jeg skal bare have tv i. Okay, sådan der. Sæt en stille video på. Nu skal vi lave en gang. Okay, fint der. Så er der sådan en ringklokke. Okay, hvad skal jeg ellers have? En skanner. Den skal jeg have. Hvad var det, de selv der? Okay, det var ingenting. Jeg tænkte, den her skanner. Eller den her. Jeg bruger den her. Okay, sådan. Lad os finde nogle nøgler. Okay,
Jeg skal finde nøglerne. Jeg ved ikke, hvor de freaking nøgler er. Jeg fik hende et banord, jeg ved ikke. Men det tror jeg ikke. Så skal vi have... Så skal jeg også have noget garn, så det ser sådan virkelig hyggeligt ud, når man går ind. Okay, nu går vi ovenpå. Okay. Jeg skal have værelse her. Det gør sådan en vibe. Okay, lad os lave sådan et lille make-up her. Hvor var make-up den ene måde. Jeg skal lige have en af dem her. Ej. Vi skal nok have den her. Okay, let's take this roll and den her. Så skal jeg også bruge den. Også til at have nogle gule ting. En lille bathbomb. Okay, det er tomt herinde, så til sådan et spejl, så den her. Der er et spejl over mit. Det faktisk være virkelig crazy, hvis jeg kan sådan en håndvask derinde. Nej. Jeg kunne ønske, der kunne stå en håndvask derinde. Det vil så virkelig cute. Jeg slår det hjemme, der kan Nå, der, okay. Ja, okay, hvad skal jeg have her? Jeg tænker, det er sikkert. Jeg ved ikke. Okay, måske have sådan et lille nogle gari. I hvert fald ikke det. Og så en vaskemaskine. Med en fejebak. Og så en lille skraldespand.
Så mit vareslag. Okay, lad os lave det her lidt. Okay, det er ikke helt, hvad jeg vil have her. Lad os lave sådan en walk-in room. Den her, den er faktisk bare perfekt, bare lige til her til vinduet. Okay, lad os stille nogle planter. Jeg tænker sådan, den her plante, så jeg stiller den der. Og så lige sådan en plant der her. Må jeg lige finde sådan et lille bord. Det her. Der er en lille blomst her i midten. Det her så godt om. Nu skal der være sådan et badeværelse her i. Okay, lad os have den her. Og sådan et toilet herovre igen. Så sådan en. For et spejl. Okay, vi skal have min tandpasta og sådan noget shampoo. Ej, virker den ikke? Det virker ikke. Oh my god. Jeg kan heller ikke. Oh my god. Så lad os stille den her. Det her. Sådan en. Ej, oh my god. Så har vi det. Det er sæberen. Noget pink tandpasta. Okay, så skal jeg have noget. Nu har jeg den skuffer. Og det her, det kan være sådan et hunderum, for jeg begynder at have en hund. Jeg er snart færdig med huset. Ej, fluen er her igen. Jeg hader fluer. Skriv i kommentarfelten, if I også hader fluer. Jeg hader dem så meget. De er så klamme. De er så irriterende med lydene. Vi har den her hunde, som vi kan have i hånden. Okay, sådan en. Sådan en kold måtte, så den ikke kommer til at få det alt for varmt.
denne her, denne her. Så denne her. Den skal vi ikke have. Og så sådan en hunde. Den her, den kan vi sætte. Oh my god. Så har vi. Så vi sætte den her. Stille det her. Mere i. Og så kan vi jeg skal have en kasse. Det var lige for den der. Okay, så går vi herind. Så har vi sådan et hundebad. Og jeg skal bruge hundeshampoo, men jeg har ikke noget. Jeg er faktisk færdig med huset. Nu skal jeg bare flytte herind. Så jeg skal nu ind. Det var da meget hurtigt, jeg blev færdig med huset her i dag. Det her det er mig. Ej, det var min hest. Den ramte mig i hovedet. Der er sådan nogle negler, det ser så flot ud. Wow, det er så flot. Jeg skal gå videre. Så flot. Okay. Og der er sådan en lille udendørs spisestue. Så flot. Og mit køkken, alt er stærkt, der er æg og alt det der. Og jeg kommer til at sidde herude så meget. Lad mig se udenpå nu. Okay. Så nu er vi på vej ovenpå. Og jeg elsker de nye af dem her. Og jeg har faktisk de der helt samme kæmpe heste. De er så flotte. Nu er vi kommet op. Wow. Det er så flot. Jeg skal nok bare finde noget tøj i næste video. Der er vaskemaskiner. Lad mig se. Der er et hemmeligt rum, jeg bare lige kan sidde og hygge i. Nu kan jeg ikke se mig mere. Så der er sådan et lille sted her. Det er så flot. Man kan bare lige kigge ud af vinduet. Så der er også sådan et bad her. Noget. Det kan jeg ikke lide. Jeg skal nok også finde noget af. Og så der er et lille hundested. Jeg skal have en hund.
Nå, men alle sammen, det var det for en video. Jeg kommer til at lave en ny video i morgen med den her series, hvor jeg tager alle mine ting ind og sådan noget.